Hej alle kagefans. I dag så skal jeg vise jer, hvordan man laver en julebuk. Jeg starter altid med at lave sådan en god linje ud, hvor så falder den anden kagecreme nemlig ikke ud, når jeg laver den her. Og hvad er det, du bruger? Det ved jeg ikke. Royal icing. Royal icing. Sådan der. Jeg har altid lige lavet sådan en trøje på den. Så skal vi lave en rød trøje på den i dag. Så kan vi gøre en stribet. Rød, blå, rød, blå, rød, blå. Så laver jeg bare et mønster. Nu er vi ved at være færdige med trøjen. Når det er ligesom færdig med den her trøje, så går jeg i gang med benene. Benene, de skal have sådan en sort farve. Ja, det er vi bare. Hvad skal det må være? Nej, det er svært at vælge. Jeg tror, det skal være hvid. Nej, vi tager en sort. Nu skal vi se, hvor jeg med ansigtet. Yes. Så laver vi også lidt næsebord. Jeg tror godt, hvor jeg forstår til at lave videre. Jeg tænker, at vi laver en næsehue på det. Det er ved at være jul. Lad os gøre det. Nu finish touch. Lige om lidt er den færdig. Så er den færdig.
Tak fordi I gider at se med. Vi ses!